Hvorfor flytter vi overhovedet vores høns hver anden dag? Nu skal I se her, hvor de er gået de sidste 2 dage. Prøv at se det område her. Fuldstændig frit skrabet for levende materiale. Og i frilandsæg og økologiske produktioner, der skal høns have adgang til 4 kvadratmeters udareal per høne, i det økologien i hvert fald. Men hvis de ikke bliver flyttet rundt og fjernet fra området, så sker det her. Det er det 2 dage. Hvordan ser det ud, når du så må gå med den samme, på det samme område i 300 dage i økologien, inden du skal give det rundt? Hvis vi kigger herover, det er der, hvor de er kommet ind. Prøv at se alt det lækre høje græs, der er hele vejen over. Og du vil finde alle de lækre ting, som de godt kan lide at spise. Og samtidig med, at det her det bliver ødelagt, så når vi giver det ro med det samme, og giver det ro i hvert fald i 30-45 dage, afhængig af vækstsæsonen, så kommer det her til at stå meget stærkere, når vi kommer tilbage. For der er stadig masser af planter, som der kan lave fotosyntese. Og fotosyntese, det er, når vi tager CO2 fra luften og laver det om til sukkerkæder ved hjælp af sollys. Og hvis der ikke er nogen planter, så er der ikke nogen sukkerkæder, der bliver produceret ned i jorden. Og hvis det ikke kommer ned i jorden, så er der ikke noget liv ned i jorden. Og hvis der ikke er liv i jorden, så er det slut for os alle sammen og for alting. Og hvor kommer det CO2 fra? Jamen, det kommer fra luften. Så planter er altså hvis ikke det mest effektive værktøj til at suge CO2 fra atmosfæren, som vi har lidt for meget i øjeblikket, og ned i jorden. Og når vi roterer hønsene på den her måde, så får vi pauset produktionen af sukkerkæder fra CO2 i et øjeblik, men til gengæld så kommer planterne meget stærkere på grund af gødningen, og så suger de altså endnu mere CO2 ud og laver en endnu stærkere mikrobiel liv- og næringscyklus i jorden, end før vi kom. Hvorfor gør alle så ikke det? Det er fordi, det har man besværligt. Det skal ud med crosseren, jeg skal have flyttet den, jeg skal flytte hegnet. Det er det første, det kræver mere tid per høne. Det andet er, det kræver også mere jord per høne. Lige nu, der har de lidt mindre end 4 kvadratmeter per høne. Og det skal de jo have 4 kvadratmeter for at være økologisk standard. Til gengæld, så flytter vi jo den her fold hver anden dag, og vi kommer tidligst tilbage 30 dage efter. Det vil sige næsten 15 gange så meget plads som en økologisk høne. De har bare ikke adgang til det på samme tid. Vi styrer, hvornår de må få adgang til det, så vi passer på jorden, samtidig med at vi producerer måske verdens bedste æg.